Godt. Vi har brøkregler. Og i alt findes der 7 brøkregler, og vi har valgt at fortælle om 3 af dem. Den første hedder dividere en brøk med et tal. Når man skal dividere en brøk med et tal, skal man gange i nævneren og beholde tælleren. Et eksempel kunne være 7/9 divideret med 3. Her så skal vi så bruge nævneren, og der siger vi nævneren gange det hele tal, altså 9 gange med 3. Så det vil sige, at den hedder 7/27. Den næste er at dividere en flerledet størrelse med et tal. Når man skal dividere en flerledet størrelse med et tal, skal man dividere hvert af ledene med tallet. Og et eksempel kunne være 6x minus 15y i tredje. Og der dividerer vi så tallene i tælleren, altså 6x minus divideret med 3, lige med 2x, minus, flytter vi minustegn med over, 15y divideret med 3, lige med 5y. Den sidste hedder dividere med en brøk. Når man skal dividere med en brøk, skal man gange med den omvendte brøk. Et eksempel kunne være 4y divideret med 1/3. Og det gør man ved at sige 4y gange med den omvendte. Her hvis vi bytter tælleren og nævneren om. Så tælleren kommer til at sidde i nævneren, og nævneren kommer til at sidde i tælleren. Så den hedder så gange med 3/1. Og det giver, man skal kun gange med tælleren. Det er vigtigt. Man ganger kun med tælleren. Og det hedder 4y gange med 3, lige med 12y i 1, og det bliver så forkortet til 12y.